Halløj, og velkommen til Fortnite med os. Vi spiller i dag sammen med Bimse og Sagi, og der er kommet en masse nye ting. Der er kommet nyt PUI, der er kommet nyt våben, og så der er kommet kusten tilbage igen, og ja, nogle enkle zombier, man får et par jumpscare. Jeg fik ikke så mange i dag, for jeg er blevet voksen. Men jeg kommer nok til det alligevel på et tidspunkt, kunne jeg forestille mig. Det, der simpelthen lige sker i dag, det er, at vi får et par wins, men spoiler alert, jeg er ikke med til wins. Fordi at jeg nåede at dø inden, og så heldigvis kunne de andre carry mig til win. Det var dejligt. Men ja, altså, jeg tænker, at i dag har vi spillet noget trio, som har spillet noget solo her ind de kommende dage, hvor jeg får udforsket tingene lidt mere. For der er sikkert også nogle ting, jeg har overset. Der er som sagt ikke patch notes mere, og det er langt siden, der har været det. Jeg savner dem. De var så rare, at man lige kunne gå ind og kigge, hey, hvad der sket. Og så ligesom tage udgangspunkt i det. Nu skal man sådan en at søge på nettet for at finde ting. Og jeg kigger lidt på Twitter en gang imellem, gang imellem på Reddit. Men det tager sig tid for folk, at de finder ud af det. Så der går nok et par dage, så ved jeg nok det meste, og så kan være, at der er nogle nye ting at lege med. Vi må se på det. Men ja, lad os bare komme i gang. Men den kan jeg også, den der. Tror jeg. Sådan den. Åh, kan du den der, Saki? Nej, kan ikke. Fanden er det for en lowrider, det der? Ja. Det er ikke så Halloween-agtig. Hvor skal vi lande i dag? Jeg har ikke været nede nu, så det, der skal vi ned. Sæt os. What the fuck? Det er Kevin. Spændende. Ja. Så i traileren. Så i en trailer? Det gør du da også. Den fik jeg da ikke, da jeg kom ind. Event-ting, sgu da. Vent! Oh. Hvad er det der? Ja, det er jo godt, Pokémon. Land på den! Det er en statue. Det er en... Nå, det er helt sådan en dronning-ting, som åbenbart sidder fast i sådan en cool-tube-ting. Yes. Okay, det... Hvad fuck sker der, når man trykker på dem her, så flyver man bare? Der er langt ned! Er der en, der landet deroppe? Wait. Sag, jeg kommer lige over til dig. Yep. Oh my god. Det er fugen. Hvor, hvorhen? Ja. Wait, what the bouncer? Jamen, bouncer bare på vandet. Mind den her. Der er en, der kigger på mig. Nice. Er nugt! Nice, det er mit med. Der er jo ingen matte. Man kan ikke smadre noget som helst. Hjælmer! Wait, hvordan? Boys, hvordan virker det mere? Hvordan virker hvad? Åh, jeg føler bare, at jeg burde kunne hoppe på dem. Så meget shotgun. Vigtigt. Du må lige have en shotgun. Jeg fik den. Jeg kortede den. Du har fået en kys! Ja. Jeg har fundet Bimse! Flyv hen til respawn main. Man kan ikke hoppe på den her. What? Game. Nej. Han har med 60 hvid. Han har med 60 hvid. Jeg kan ikke se en skid for togen! Nej, det er ikke lige så optimalt. Jamen altså, hvad er det for en vejrudsigt? Han døde. De der lille pads. Ah. Nå, det, hvis man går på dem, så skal der ingenting eller hvad? Jo, det gør det også. What? Træerne er bare nødt til at bruge. Nå, det er fordi den er den... Okay, gå nu og hop på den der. Så kom. Okay. Er det en, der er bugt? Hvorfor en er det, jeg skal hoppe på? Den er bugt. Den er ikke bugt. Ja, den virker. Whee! Nej, den virker fint. Han havde rockets. Jeg smed to. Jeg markerede dem også. Jeg tror måske Bimse har samlet noget. Jeg tog dem og reloadede mit våben. For helvede. Oh, kundet, altså. Jeg skal spille med Xiaomi i stedet for. Oi, der var de. 70. Okay, god del. Holy shit. What? Kan man nok tænke på at få loot, eller hvad? Ja, du... Nej, ja, det var nogle kister, men jeg tror, de dropper et eller andet. Åh, oh, det er en skæld. Åh, oh, hvad? For heldig, man kunne se. What? Det er bare lysvær all over det her. Den er kun blå. Jeg så, der var nogen, der havde den i guld også. Okay, go. Whee! Au! Hvad så? Man tager fall damage. Wait, what? Det gør det ikke. Gør jeg? Jeg blev lige ned på 22 liv. Wait, what? Det var ikke så rart. Tak, Jens. Der... Skal du have den? Nej. Hvad gør man med den der ting op til den? Det ved ikke. Kan man komme op til en? Jeg bliver altså smidt den sej, for jeg ender med at dø i den. Man kan ikke bygge ind i den. Wait. Man kan da ikke bygge...
kan man blive bounced. Wait. E hop. Wait. Den virker meget massivt på skyde på den. Ja. Wait, hvad er det? Nå, det var en effekt fra den her kugle. Ah. Jeg tror, det er hende, der er secret skin den her gang. Som så... Jeg ved ikke, hun kommer til at lave. Er du sikker på, at der er fallamage, Bimse? Jeg tjekker lige. Oj, wait, jeg blev bounced. Der er fallamage. På hvad? Len. Ej, Bimse. Ja, jeg vidste det. Oj. Der er også fallamage på... Så ved man ligesom det. Ja, ja. Godt lige få det testet. What? Okay, på højre klik med et bimse. What? Jeg skulle slet ikke langt. Nå. You gotta go fast. What? Hvad lader snap igi? What the fuck? Hej. Oh, der er kommet nogen her. Men jeg kan rocket ride der kun. Først. Åh, hop. Det gør vi aldrig igen. Der er simpelthen skole, vi gør det ud. Åh, oh, jeg røg selv ud på hun. Er det correct? Det var der kun. Åh. Oh. Den ene farmer end den her. Kom så. Hvor? Nå, den der. Åh. Oh. I kan ikke bygge derinde. Bare lige heads up. Ja, ja, fighter en boss? Det vil jeg ikke bruge for. Han død. Kom, så vi har bossen! Vi har bossen! Åh, oh, nej, jeg skulle det fra. Nej, kom! Babe, hjælp mig med bossen! Wait, hvad fanden er det? Hvorfor er han så stor? Holy shit, han er stor! Hvor skal du skyde med den? Jeg har crittet den lige før, jeg ved ikke hvor. Men han har haft den... Han er næsten fly, mener jeg. Han der. Oh, holy shit, han dropper mange guldvåben. Oh, god shotgun. Fuck, han dropper mange gode ting. Og en RPG. Han er lige... To gode RPG'er. Lad os lige splash her. Hey, lad os lige dobbelt RPG her. Lad os lige splash her først. Har du en RPG? Ja, jeg har en. Ah, men kun nu tilbage. Men hvordan er det, man... Nå, sådan her. 130. Jeg prøver at shockwave, fordi jeg har grebet med en cone. Jeg har ikke nogen idé, hvor der er her. Wow. Nice. En ting jeg gør. Wow. Toxic. Der kommer et andet hold med os. Exposer. Kan vi flyve ind med 16 her? Nej. Det var ikke min væg. Jeg tror bare det er stil. Ja, kommer to mand. Exposer. Jeg bruger hjælp dog. Der er to mand. Den er for længe. Ja. Du er alene med ham herude, hvis der er sådan. Craig ham her. Nå, ikke ham her. Jeg kan ikke reset. Skønne. Jeg kommer. Prøv at kigge på mig. Man kan ikke smadre væk, men... Cracket. Jeg kunne gøre det. Han har low. Oh, okay. Han er... Hjælp med mig! Hjælp! Har du bumps? Homo! Nej. Okay, den er ikke lige så OP som lysvær, for den smadrer ikke væk. Så du kan ikke bare give det ind på samme måde. Det er nok også meget lækkert. Så skal du se, hvem der kommer ind. Oh, wow, han kom ind. Du sendte ham ned på mig i hvert fald. Han er... Ja, det er lidt uheldigt. Det er det der. Ikke lade ham først, mig. Nej, nice. Ui. Der er også en oppe på bakken. Oh, fuck. Ja, der står og kigger. Oh, der er også en sniper. Okay, fair nok. Wait. What? Hvor er du henne? Nej! Okay, den er ikke så god, når den er ikke med bygninger. Nej. Hvad sker, hvis man rammer den her på vej ned? Okay, så mister du bare din glider. Super. Wait, what? Det er smart. Så er man hurtigt nede. Man kan da bare... Hvordan gjorde du det? Bare fløj ind i den. Ej, der er pyntet til Halloween her jo. Oh, fuck. It's coming! Frag ham her. Hallo. Og jeg er altså 1 HP nu. Nice. Perfekt. Jeg kan kringle den. Den giver den der effekt der.
Rebootet. Det er mig, der har rebootet Bimse, men jeg sidder lige og kigger bolden. Eller også Guardian. Der er en anden. Eller også Guardian. Det er noget lag, man. Hoppede bare ind. Der var en anden. Lad os se en ved dig et eller andet sted. Ja. Åh, for satan! Okay. Hvor er jeg der med min dobbelt crossbow? Det var lige ved at gå galt. jeg tror lige, det var en noget. Hvis hun bevæger sig, men det var sådan en... den der. Du er spottet! Tak. Vil du lave nogle charge, ja. Eller? Det er ikke sådan. Vil du bare danse af mig? Nej! Hvad er inventory-knappen? Det kan man vel bare bindes til. Shit. Jeg holder på i her, ikke? Jeg fornikker det nu. Jeg kan ikke huske, at jeg har åbnet min inventory før. Hvordan har jeg glemt min inventory-knap? nej. Ej, det er helt vildt. Hvad fuck? Altså, du brugte den før, da du var inde og droppe ting til mig. Her er min inventory. Jeg har ikke bindet noget til inventory. Har du unbindet den? Åbenbart. How? Det ved jeg da ikke. Du åbner min inventory på normalt. Det ved jeg, er min på tab, men jeg tror I er normalt. Ja, det hører jeg nu. Jamen... What are you doing? Jeg kommer og lortet op på dig. Du skal nok have med. Ej, du er lige ved at ramme. En af laser, som er... en af glider, som er laser, hvad jeg vil sige. Ikke omvendt. Det er lige på mig, ja. Skal du komme ud? Jeg kan ikke se ham. Ja, han er på mig nu. Men han er ikke lige edit guard. Nej, jeg sad bare lidt fast, fordi du var ikke min vægte hele. Det var ham, hvor fedt er jeg. Jeg døde med to medkits, dem har han nok taget. Han døde. Ja, der skal jeg. Nej, det gør han ikke, det var en anden. Hvorfor gik du så ud i zonen? På en hemmelig kort. Fuck dig. What? Vi var da taget op, var det ikke? Jo, for det er det, jeg er ude hen, derfor er jeg ude. Nå, så er det jo vildt. Wow. Jeg sidder stadig bare deroppe, uden at blive target overhovedet, når vi er på fange. Oh, what? Du vil se, det var Railgun, han ramte dig i luft, og så stoppede du mig op. What? Okay, Mads, der ser okay ud, men alt andet. Ej, det er fortjent, at ja, han gør det. Jamen, du kan da take den med din spas, unge. Ej, det fortjener, at han gør det med dig. Det er noget, du gør ved andre også. Kom ind med mig. Det er lige dig. I kører lige ind i mig. Hatter du. What? I kørte bare direkte imod mig. The fuck? Correct. Nok. Det er det? Det er Bims han først, du skulle lige. Og lige lidt for hurtigt. Jeg skal lige prøve den i Mythic. Gør sikkert ikke en skide forskel, men nu har vi den. De skal reboot. Næh. Ja, den her bil, den er gået. Det er helt sikkert. Er nok. Nice. Okay, har vi ikke set ham før? Jeg skal måske have shaket. Det er fandme vildt. Ja, det er bare ikke meget god, vi har. Oh. Yep. Han har en kost. Burde man tage kosten i stedet for? Jeg kan ikke lige... Wait, den her er i guld. Prøv, jeg har gang i. Ah! Det er dumt, det er gang i. Ja, den er ikke dum. Ja, jeg løber også ind gennem lige den for dig. Jeg har masser af håb endnu. Wait, der er en derinde på mig. Men lige også. Kom her. Crack. Oh, laser. Hvad skal ham derude i solen? Han er nok. Ui, en laser. Nej, det er min stabi. Ja, det er fly, nej. Det er bare ham der. Chale strange. Oh, vent, der er en her nede med en ost. En der ost? Der er to. Nogen er altså forløbet. Oh. Det er et problem. Ja. Det, ja, det er det lidt. Oh. Tror jeg nu, det er bare shockwave. Ikke nok godt den der. Det er fandme smart, det der gode game. Tak. Ja, yeah, der kom du langt. Ja, ja, ja. Det var lidt ærgerligt, den ene shockwave, jeg lige fik panik skudt. Hvis
Bimse bare kan komme væk og klotch. Så er vi good. Hvorfor er din kost usynlig? Kæft, det er noget hacks til det her, Bimse. Hakker. Hun er i en båd, dem skal vi nok ikke skyde efter lige med det samme. Der er sådan en kost herovre. Åh, oh, for søren. Og den er jeg. Åh, oh, for. Oj. Fuck, er det en, man lige var? Der er også en med mig, og lige heads up. Ja, Bimse er både besat i den min hook der. Ja, ja, nok lidt fucked her. Du skal ikke dykke nu, har jeg... Ja, det går, at der er en laser bag mig. Jeg har ikke noget til at komme væk med. Det er død. Der kommer op i zonen, så ja, jeg er død. Jeg er død her, så ikke. Nej, nej. Godt. Yep. Der står en lige her og skal skyde. Ja, men har du noget, der skyder meget? Han er nu. Åh, han er en fucking... Åh, med kusten. Flyv! Det er bare noget på ham. Åh, der er en mere. Åh, oh, fuck! Oh, fuck! Shit. Han er laser ham der. Det var også ham, der laser mig. Stop. Der er nu. Yep. Og Mats. Og alt. Hvad? Ja. Holy shit! Han, men hvor er minisene? Ja, det. Der er en airdrop omkring dig. Du har masser af Mats til at bygge dine. Ja, så kan du kust op, stop med kust, og så chokke ved ham ud i zonen. Åh, det kunne noget faktisk. Eller bare dobbelt. Det var lidt for meget. Stop kust. Eller bare sådan der, det fungerer også. Det er ham den sidste, det er ham der lover. Han skal bare chokke ved ud. Åh, det er lidt for meget. Åh, lige reload. Det er uheldigt. Åh, hvis du ikke kan, ja, lige få den smidt ind. Åh! Ja! Ja, han er lige der. Åh nej. Ja. Og så er vi gennem. Hvor er det henne? Nå, ja, der. Peak, mate. Hvorfor? Hvordan har han så mange mat, og så bare har stået og lavet ingenting? Han skal jo gemme det til den afgørende fight, jo. Ja, det gjorde han da også.